Der er rigtig mange steder, hvor man lige kan tabe tid og vinde noget tid, men de store steder, som jeg ser, er, at der er nogen, der har løst tropper, og så kan de ligesom sidde og holde her. Men det bliver lidt svært for dem, så jeg vil forestå, at man har den bundet fast her. Og der, hvor man også ligesom kan hente noget tid, det er, at man får udnyttet hele kroppen i rotaget. Helt frem, nærmest kun lige 10 cm fra fremkørslen. Og så skal den altså helt ind til maven. Der er nogen, der kommer til at sidde og køre sådan lidt kort. Og det er altså ikke rigtig effektivt. Så helt frem, og så helt ikke her tilbage, men her, hvor man sådan har noget kraft i taget. Og så er folk gode til at ligge i høj kadence. Det behøver man ikke at sige. Men det skal være høj kadence med et godt træk. Og det helt oplagte sted selvfølgelig at hente en masse tid, jamen det er jo i skiftene. I skiftene, der står maskinen stille, og man bevæger sig ikke, så det er altså her, hvor man godt kan hente rigtig meget. Og teknikken er jo, der er mange, der hopper i maskinen, og så sidder det sådan her. Og så først her begynder de at træde, i stedet for at man ligesom stoler på, at den, der holder sædet, og så hopper man bare i og nærmest trykker med det samme. Eventuelt kun med ét ben, det allerførste tag.